Jeg hedder Philip. Jeg brænder for entreprenørskab. Jeg brænder for at løse problemer. Og den her linje, det giver mig ligesom byggestenene til at kigge anderledes på problemstillinger. Man kommer ud og lærer at snakke med firmaer, du snakker med kunder. Man bliver ligesom presset væk fra selve klasseværelset og er egentlig en hel del af tiden ude, hvilket gør det helt vildt fedt, fordi at det kan man bruge videre i livet. Jeg har fået en hel masse erhvervserfaring, uden egentlig har arbejdet med det i realiteten. Hej, jeg hedder Nisha, og jeg går på 6. semester på DTU i Ballerup. Jeg er lige nu i gang med at skrive min bachelorafhandling i ledelsestiltag og implementering af ledelsestiltag sammen med en større offentlig institution. Vi bliver trænet til at finde det rigtige problem. Vi arbejder meget på den her problemformulering, og hvad er det egentlig i virkeligheden, det er, vi skal løse. Så når det er, vi har fundet ud af det, så kan vi sammen i samarbejde med alle de andre ingeniører lave de her løsninger og så være med til at gøre en forskel. Hej, jeg hedder Victoria, og jeg er lige blevet færdig på mit studie på DTU. Og pt. Så er jeg gået fuldtid i mit startup, og vi laver bæredygtig malingsemballage, og derfor sidder jeg lige nu og laver poser. Grunden til, at jeg valgte DTU, det var, at de kunne give mig en masse praktiske, tekniske, forretningsmæssige kompetencer og erfaringer, som netop gør, at jeg kan få mit startup til at rykke og gå fuldtid i det. Det, jeg selv er optaget af på DTU, det er en masse bæredygtighedskurser, det er forretningskurser, så jeg forstår, hvordan jeg skal få min virksomhed ud i verden, og så produktudvikling, så jeg forstår, hvordan jeg kan få lavet et ordentligt produkt, der har en god kvalitet. Jeg valgte DTU, fordi jeg kan godt lide at være kreativ og få lov til at løse nogle reelle problemer ude i verden. Jeg elsker at arbejde sammen med mennesker, og studiet altså det er meget gruppeorienteret, hvilket jeg virkelig godt kan lide. Jeg kan godt lide at have nogen at spare med. Jeg kan godt lide hele den her idé om, at man ikke kommer med løsningen selv, men man gør det sammen i et hold. At man kan tage alle forskellige kompetencer og sætte dem sammen og så skabe noget større. Man har mulighed for at tage sine projekter og så deltage i en masse konkurrencer. Jeg deltog selv i noget, der hedder Grøn Dyst. I would like to see the team from PackMe. Fik en anden plads, hvor vi var så heldige at vinde 20.000 kroner til gruppen. Så der er sindssygt mange fede muligheder. Jeg er helt sikker på, at DTU har været det rigtige for mig, da jeg har fået en masse muligheder. Jeg er blevet stillet en masse udfordringer og fået en masse gode indsigter og selvfølgelig en masse gode relationer med på vejen.